Jo, what up, det er dig, der sådan i 84-85 serie, det er Pami her. Og Mike her. Nu skal vi have lavet andet afsnit af den her serie her, som jeg tror kun vores kanal er nørdet nok til at lave. Ja. Serien hedder, Hvem har bedste vers? Og det er simpelthen så rap-teknisk nørdet, så hvis du synes, sådan noget er kedeligt, så skynd dig det at smutte igen. Skal vi sige, så bare hop videre. Ja. Men hvis du er nørd, ligesom vi er, så bliv på kanalen. Seriøst, man, fordi det burde være noget, som du også nyder det her. Vi går gamle cyphers igennem. Så tjekker vi ud de forskellige vers. Der er selvfølgelig nogle bars, man har glemt fra den gang. Der er nogle vers, man har glemt helt og sådan noget. Men der var den her legendariske tid omkring 2010, 12, 13, 14 stykker, ja. Hvor der bare var cyphers hele tiden herhjemme. Og den, vi skal tjekke ud i dag, det er Dro's Daily Season cypher nummer 1. Og det tror jeg nok, det er den, hvor det kun er BOC-knækkende, der er med. Er det ikke det? Semi-automatisk er også med. Og Stat S og Kimbo, Casey og Jilly og Benny James. Altså, ja. Du ved... Unge knægte dengang. Det var nogle unge spillere. Jeg er spændt på, når man hører dem. Der er sådan nogle af de der bars, der dukker op igen. Så lige nu kan jeg ikke huske nogen fra dengang. Men kan vide, om der ikke dukker et eller andet op? Jeg tror også 100% nu her, når vi sidder og hører dem igen, så tror jeg, der er nogle bars, man heller ikke sådan har sådan decideret forstået dengang. Eller man har i hvert fald sådan kørt forbi dem, forstår du mere? Så man har sådan overhørt dem. Mm. Dem er jeg 100% på, der også kommer nogle af, hvor jeg kommer til at sidde og tænke, okay, dope sagt. Ja, men det er så også fordi... Hvad er du nu? Du er 23. Mm. Du har været 15 dengang. Ja. Der sker noget med en, tror jeg. Det gør. Fra man er 15 til man er 23, ja. I forhold til hvad man lytter til og sådan noget. Men vi sætter den på, og så går vi det igennem, så godt vi nu kan. Og så er det faktisk sådan, at vi skal vælge til sidst, hvem synes vi hver især har haft det bedste vers af en cypher. Ja. Skal vi gå igen? Så må vi jo se, om vi bliver enige eller enige. Ja. Pull rap ud, smækker. Ja. Jeg siger, at i cypher nummer 1 har vi nogle unge rowdy guys, som der har taget Danmark med storm, og de er klar til at lave mod på andres forslag. Shit. De kender sikkert deres netværk, det er ikke TDC, det er heller ikke fucking DSB, men de er lige så fucking første klasse som ABC. Så giv en stor hånd til drengene, jeres kærester kender dem allerede BOC! Her er line-uppet i den første cypher. Den gule mand. A.K.A. Kimbo, slem dreng, ja, jeg kender ham som Casey. Så har vi Semi Automatic, Jilly, så har vi Stat Ease, sidst men ikke mindst, Benny James. Forstår du, hvad jeg mener? Er I fuldt klar? Uden vanish. Send den videre. Fabian, spin that shit. B.O.C. Kimbo. Den gule mand, du ved. Ja. De kender vores netværk, ikke TDC. Noget kvinder VBO TDC. Vores navn bliver genkendt, så mærke var andre MC'er bliver hjemsendt, så nær det bare. Og du som dem, hvis du snakker som en Werner. Snakker om de fjerber, du kan pakke på en nærbar. Men også vi nakker på de marker, og din herre har en bunke fuld af raser, der kan klappe dig som en bærbar. Jeg gør det så godt, man skulle tro, jeg var presset. Der er du bare en lang slange, der kan sno dig i græsset. Finder ikke vej til mig, for din bror er kollapset. Men hvis de fruen er krasset, sender jeg to til madrassen. For det Kimbo. Altså, der er også nogle sindssyge rime her, du. Det har der været hele vejen lige fra start af. Ja, men også hele det her rhymeskin her med, hvad han siger til din bror kollapset, og de her slange snor i græsset og sådan nogle ting. Mm. Altså, det er 4-5 stavelses rime, 5-6 linjer i streg, det er bare ikke normalt i Danmark, du ved. Skud ud, Kimbo, mand. Jeg kan bare huske, hvor ild jeg synes, hans stemme var, og hans bars i gang, mand. Du ved den største med dit dobbelt rim. Ja, du får tørke, du kan ikke gøre det, du så til grin. Du er ude og kigge på damer, imens jeg op i din. Og holder hende vågen hele natten som koffein. Ja. Yeah. Hold ud, min nære Nora. BOC. Alle drengene i... Det var Kimbos vers, og så vil vi høre, at Casey skal til at starte sit nu. Alle drengene i huset. Nico Bong. Rocco. Hvis du kunne have lagt det vers, så havde I gjort det, jeg ved det. Det er verset til Noah, så befri han. Jeg ved, at han går ind, selvom han er inde på en gang. B.O. går i krig sammen. Ingen af jer lorte rapper kan røre stien, ligesom havde I ingen arm. Jeg vil ikke rigtig, men blev tvunget til det for at vise den bedste unge i spillet. Rapper der hård, men promille blev rundt i knippet. Længere penge, hvad min samle var. Men tilbage til, hvor jeg stammer fra. B.O.C. mine kammerater sammen med mig. Alting er godt, så vi har det ret. Så lys din er ikke Aladdin. Akrabar og banner er så varm, at de næsten tænder brændalarm. Tag min
mit navn. Siger at jeg bare kan ramme hele natten indtil de står op. Op i ramageant. Fed røv og min stang er lang, så jeg går hårdt som havde min hammer ram. Og mere vild bliver ting ikke. Og hvis de siger... Så der er mange rim her, som hammer lang, ramageant, bankalarm, brandalarm, alle sådan nogle ting. Det er gode rim. Nå, vi skal lige høre det også færdigt. Jeg er ikke stor, har de ikke set min pik slem. Jesus. Semi-automatisk. Han er egentlig lidt forsvundet nu, er han ikke det? Jeg har i hvert fald ikke hørt fra ham. Men jeg kan huske, han havde sindssygt bars dengang. 100%. Også han har lavet, er det ikke også semi-automatisk, når det er det samme, hvor det er et helt vers kun med S, eller helt vers kun med K, eller sådan noget. Altså, jeg ved godt, at mange ordene så bare bliver kære kammerater, krippe, krutte. Steps har gjort det i hvert fald. Og Steps også har Steps gjort også det. Gjort er det ikke det, ja. Semi-automatisk, der har gjort det? Sikkert nok. Han er i hvert fald også nørdet nok til at kunne finde på det, jeg er sikker på. Jeg kan ikke huske hans vers, men jeg er sikker på, at det er sindssygt. Men jeg synes også, det er ærgerligt, fordi BOC, der er jo stadig mange af de drenge her, som fører tronen den dag i dag, kan man jo sige. Mm-hmm. Hvor er Kimbo blevet af? Hvor er semi-automatisk? Kimbo har faktisk udgivet to ting her på det sidste. Han er sådan småt begyndt igen nu. Okay. Ja. Yo. Semi-automatisk, fuld problematisk. Vi rolig på facaden, fordi vi smuler det en fag. Vessen i en jet over Bermuda og et spade tilbage. Fuld effekt, men krimifilm, der ruller klassisk. Bundet af 35mm animering, hvor vidnerne glemmer navn i en scene af likvidering. Bare en entertainer, der slænger sig med hyæner. Skud til min løvemanker, fri mig for sløvetanker. I kreds, jeg plejer at slænge mig, lad shufi muffi stå parter. Enkelt tryk på køben og upti-wupti, du krasser. 8 blok i senere hens oliemøllegade. Jeg var bare en slagsbror, der gav en skolebølleflade. Nu siger mit dialekt, jeg riger med dig langt fra. Al min cheese, der triller med en lige og tæt er kamp klar. Dem, der måler shufi muffi via vægt og kram, ha. Jeg har været det ægte bund, siden jeg var en fedt stump. Stærkt ordforråd også, det kan man bare høre fuldstændig igennem hele verset, at der er styr på det danske sprog. Det er bare dejligt. Ja, for det er det, der var imponerende. Iskoldt. Ja. Det var semi-automatisk. Lad os se, om der kommer nu. Gross daily, BOC, fuck systemet. Chili. Hold ud til alle mennesker bag trammer. BOC! Ingen kærlighed i penge, men der er heller ikke penge i kærlighed. Folk er færdige med ærlighed, bare for at lægge en mærse ned. Men en panser ved, hvordan man går ned. Så længe vågt, tjener til din penge, det er sådan, jeg lærer dig sved. Og det er svært at sidde inde med min kærlighed og penge, så det kan proppe mig i en selv og stadig værdighed i pinden. For livet betrammer træffer, når ræbet daler og strammer. De tog min far frem og giver en fuck, for lovens regler rammer. Fuck systemet, befri nu og karter. Jeg har de natter som De Niro, Champata som Al Pacino. Ikke det karter, men jeg Nino. Min natter bare har benzin på til at spise homo haler med dumme damer. Normalt jeg fik skumle planer, da hun sit nummer gav mig. Så fuck sko, for de lærer kun at blive... Jeg synes, Chili han er hård nok her. Jeg havde helt glemt, hvor meget han egentlig havde gået op i bars også, altså. Hvad var det, han sagde? Jeg spiser homo haler med dumme damer. Og laver skumle planer eller noget. Det var lige snart, hun giver sit nummer og sådan noget. Jeg synes, men så siger han, at da hun sit nummer gav mig, hvor man laver totalt om på ordstillingen, for at det rimer. For at det så rimer. Det er nogle gange godt, det er nogle gange et reach, du ved, så det er sådan lidt begge dele. Jeg glemte faktisk også at nævne med Casey og med Jilly, det er mega fedt, fordi de sendte hele tiden skud til Noah Carter, dengang han var ind og sidde. Det er fedt. Jeg havde helt glemt, at de bare altid råbte ud, fri nu. De ansat gaden har en anden skat, så for smykker bliver pansat. Yeah. Så var det var Jilly, and it's that ease. Yeah. Buy for the low, sell it for the high, I'm in the streets. I don't know if I make it alive, yeah this rap shit will take me there. Bad bitches everywhere, you wanna go to hell, then the casket will take you there. Yeah, you be acting on the strip. If you yapping with your lip, then I'ma smack you with a brick. Yeah, I'm talented and sick, it don't matter if you rich. We celebrating the party and the bitches on my dick. Shoot at us, we shoot back, you all wanna do that. Der var også nogle rigtig gode rim der. Helt husk, hvad han sagde, det var smack you with a brick, talented and rich, eller andet, du ved. Sådan, det var også rigtig gode rim, faktisk. Og udtalen er god. Udtalen er god, ja. Bestemt. BOC the greatest, but you already knew that. If you talk that slow, then you know that we gon' move that. I say fuck the talk, just tell me where to loot at. They be hating, debating, but they know that I'm getting dope. So amazing the haste that I'm blazing, got me spitting slow. BOC, this what I tell them. Fuck that, you already know we bout the money, this is real rap. All the bitches be yelling. Free my nigga. Og det var Stat Ease, og så tror jeg Benny lukker lortet ned. Men han starter på engelsk lige nu. Benny. Og prøv at se, hvor ung han så ud.
Det var det, jeg ville nævne nu, at han ligner bare en 17-årig glad gut her. Hans ansigt har godt nok ændret så meget, altså han er det til det voksne. Jamen, og jeg tror ikke også, det er både det lange hår, og så der har han ikke også altid skægstubbe også sådan nu? Nå, men han har da faktisk fået et godt skæg nu. Nå, har han det? Ja, han har faktisk fået et okay skæg nu også, så ja. Transformation. I go hard for the grand, so quit it right now, it's not a part of the plan. I got bars for the fans, bars for the enemies. Look, them ain't got bars like jams. Them think they good, but them far from advanced. I cut off them hands, buried them under the sand. Them boys shit, plus them done in them pants. Them lightning, then thunder a bang. Send them home like they mother just rang. Selly, them a get marked from the face to the belly. Them no want, get boxed in like a telly. Look, them man are soft. Strawberry jelly. Trust, since young, man I've been a yardie. The star B, right in my palm G. On a hype, the man can't calm me. Man hate me, cause I'm everything in 1B. Og det er sjovt at høre også helt way back, lille Vinnie James spytter den her Jamaican accent blandet med helt British, du ved. Man Var det ikke bare rent British? Der var der også lige sådan nogle ord, hvor det sådan, hvor man lige var med Jamaican, du ved, when a young boy, og sådan, og sagde han. Okay. Eller et eller andet stil. Det synes jeg, det var fedt. Han havde i hvert fald også nogle rigtig, rigtig gode rim i starten af verset også. Jeg kan ikke lige huske det helt. Bars from the plan, starting the man, eller andet, du ved sådan. Ja. Yeah. Bars from jams, far from advanced, og de her ting her, du ved, sådan rigtig gode rim også. Nå, vi har hørt hele Dro's Daily Season MC Cypher nummer 1, og nu kommer øjeblikket. Vi skal vurdere, hvem har det bedste vers i den her BOC-cypher fra dengang. Altså, jeg har to, jeg ligger imellem. Nej. Okay. Altså, inde i mit hoved har jeg to, som er klart de... Mm-hmm. Ja, hvor jeg synes, de andre de måske halvede lidt bagefter, men fuck nu det. Hvem var det? De to, som ender. Ja. Jeg siger, den ligger imellem Kimbo og Gilly. Fuck. Jeg skulle lidt i tvivl. Jeg tror, det jeg bedst kunne lide ved Gilly, det var, det sådan, at han var sådan den der lidt mere sådan lidt sej gut her, hvor han er sådan lidt mere, ja, han har ændret sig. Ja. Jeg kunne godt lide hans levering her, det han var ung og frisk, og han skal lige stå med de der penge i stedet, fordi det var sejt at vise og sådan noget. Sådan, jeg kan bare sådan mærke hans unge mentalitet her, og det synes jeg var det fede ved det. Ja. Kimbo, derimod, var måske lidt mere lyrisk, men ikke så... sej udadtil. Det ved jeg, ligesom med P. Diddy, King Combs og sådan noget, de er seje udadtil. Ja, okay, sådan, jeg forstår, hvad du mener. Den ligger lidt på vippen, men jeg tror sgu, jeg giver Kimbo den her. Ja. Kimbo har, efter min mening, det bedste vers her. Det er det, der er bedst skrevet. Ja. Jeg giver den til Kimbo. Hvad med dig? For mig er den nem, Kimbo. Også Kimbo? Jamen, jeg synes, Kimbo han æder den her, og der er slet ikke nogen, der kommer i nærheden af ham. Jeg synes, at Stat Ease har et godt vers på engelsk. Jeg synes også, at semi-automatisk ordforråd er godt på hans. Men rhyme schemes, og faktisk også en ting, jeg synes er mega vigtigt at nævne. Der er sådan starten af beatet, hvor det er sådan lidt underligt. Der er ikke rigtig trommer, der er kun sådan de her sådan hi-hats og sådan nogle ting. Hi-hats og sådan nogle ting. Og når trommerne så kommer og beatet switcher op, der synes jeg Kimbo rider begge beats helt perfekt. Og jeg synes bare, altså, jeg synes, han spiser den her cypher her. Så vi lander begge to på Kimbo. Hvad sker der? 1-0 Kimbo. Wow. Og jeg kunne godt tænke mig at høre faktisk også, kan jeg vide, om de også har siddet og diskuteret bagefter. Folk har spist dig. Ej, 100%. Vi ved, der er nørder, der følger med. Hvilket vers synes I var det bedste? Præcis. Skriv det lige. Hvem er det, der tager tronen her i den her cypher her? Vi lukker ned med det samme, gør vi ikke, fordi vi har talt i 100 år. Der er der sådan 94. Hvem? Peace.